Hey, hvad så, YouTube? Det er hej, William. Hej. Og det er så land hjemme hos William. Face. Og jeg har fået en ny computer! Ja, den kan jeg lige se. Det er Williams nye computer. Åh, den ligner her, Jens. Nej, det ved ikke, om den ligner her. Og nyt stash, og nyt skærm. Og det er min. Det er sådan en, der går mig. Og den godt går mig op til knæene. Det er sådan en mega en, der koster 17.000. Og William, han har fået med. Den er også mega vild, den her. Det går mig hertil. Jeg er lille. Skal I vide? Ja, og I får ikke lov til at se hans ansigt. Det gør jeg først. For eksempel i dag, hvis der ikke gerne vil se vores ansigter. Så skal I skynde jer at gå ind og se en masse af vores videoer. Eller de skal bare skrive i kommentaren hernede. For I vil nemlig gerne også kommentere, at I gerne vil se os. Og I kan lige se, hvor skyggen er. Hold nu lidt. Det er bare min. Så op. Okay, vi ses.